Hallo jer alle sammen, og hjertelig velkommen til noget mere Planet Zoo, og velkommen tilbage til min pandallas zoologiske have. Og der er stadig super crowded i det her område, og derfor har jeg altså store planer for, hvad der skal ske her. Men det vender vi altså lige tilbage til. Hvis vi lige tager turen ind i Afrikaland, så skal vi altså kigge på det, vi byggede i sidste episode, og kigge på, hvad vi også skal bygge i den her episode. Jeg har mine giraffer stående her, og dem kan jeg faktisk tage ud af kasserne nu, fordi nu har jeg ændret lidt på deres barriere. Jeg har nemlig tilføjet noget plads herover på den anden side. Fordi i sidste episode, der besluttede vi, at vi skulle have noget mere plads til dem, og så skulle vi have dem til at gå med nogle andre dyr også. Og derfor så satte jeg en afstemning op til jer, og der var ingen tvivl om, overhovedet nogensinde, om hvilket dyr I gerne ville have, at skulle gå sammen med de her giraffer. Og det er simpelthen fordi, at ca. 84% stemte på, at det skulle være en zebra. Så derfor så skal vi have udbygget det her habitat og lavet et hul herind til. Og så skal vi have bygget det her, sådan, så der også kan gå nogle zebra, og så kan de altså gå frem og tilbage mellem de to habitater her. Det bliver super spændende. Men vi skal faktisk bygge to habitater i dag. Og det var det, jeg snakkede om lige før. Fordi i og med, at der er så crowded her, så tror jeg simpelthen, at jeg vil bygge et nyt habitat til elefantskildpadderne. Fordi altså, så kan det være, at vi kan lave noget sti her, og så kan folk komme frem og tilbage, og så kan det være, at folk er glade for det. Måske skal vi også have nogle flere madbutikker her, fordi de her de er simpelthen så overfyldt. Jeg håber, det vil have en effekt på, hvor mange mennesker, der render rundt herop. Det kunne være super fedt. Men til at starte med, tror jeg, at vi tager de her Etna og alle de andre, og så sender vi dem simpelthen til vores handelscenter, fordi så kan vi altid gemme dem der, og så sætte dem tilbage senere. Og også dig, Etta, tilbage til handelscenteret. Og så tror jeg egentlig bare, vi kan tage og fjerne det her habitat. Hvordan gør man det? Kan man bare gøre sådan her, og så bare sige, haps? Det kunne man ikke. Men vi kan i hvert fald gøre sådan her. Jeg håber ikke, der er nogen skildpadder tilbage. Havde vi ikke kun tre? Jeg tror kun, vi har tre. Vi skal selvfølgelig lige huske at fjerne det her uddannelse og alt det der. Fordi ellers så tror folk jo, der er dyr derinde. Og det er der jo ikke. Og nej, der er undsluppet et farligt dyr. Ja, det er så en rød panda, der er faldet ned under buret. Det har vi bare i hver episode. Ej, hvor er det irriterende. Men jeg synes, vi skal fjerne resten af det her habitat. Og så sætte noget sti på. Sådan så folk altså, lad nu være. Hallo, jeg har indfanget den. Stop det. Jamen altså, så er der da det mindre mennesker, eller færre mennesker, som kan gå og fylde her i indgangen. Der skal gøres noget ved den her skraldespand. Den er da totalt overfyldt. Okay, så er indgangen væk. Jeg tror faktisk lige, jeg vil tage at sætte min sol på pause i mellemtiden. Fordi så spilder vi ikke noget dumt tid, som vi kunne have brugt på at lave noget andet vigtigt. Se, hvor meget kan vi fjerne ved bare lige at gøre sådan her? Kommer vi så til at fjerne noget, vi ikke skal fjerne? Nej, det tror jeg ikke. Lad os gøre det. Se, der er allerede meget mere plads. De her sten skal vi også have væk. Okay, jeg har fået lavet nogle tværgående stier her. Og det er ikke helt lige med de her hjørner, men det synes jeg nu er svært, så det bliver ikke pænere end det her. Ej, der ligger en skildpadde lå på stien. Ej, dårlig stil. Eller dårlig sti, om man vil. Men så kunne vi da godt sætte nogle bænke og nogle planter og sådan. Måske få det til at se lidt pænt ud. Og så kan folk sidde ned. Det er nok også ret vigtigt egentlig. Det vil de nok gerne. Måske kan vi endda lave lidt madpakke sted til dem. Måske skal vi have sådan en her. Ej, den er ret lille. Den skal vi ikke have. Hold da op, det er godt nok nogle store bænke. Er de ikke meget større end... Jo, de er meget større end de andre. Wow. Men vi kunne godt sætte nogle bænke. Det vil ikke gøre noget, tror jeg. Folk kan jo stadig gå forbi. Måske skal vi egentlig bare have én bænk. Eller to. Eller tre. Ej, nu bliver jeg i tvivl. Er det okay? Jeg kan faktisk også godt lave stier sådan her. Det ved jeg ikke, om det er vildt pænt. Er det det? Nej, det kan jeg så ikke over i den anden side. Ew, det kunne da være lidt sejt. Men måske her. Det kan vi godt, men der bliver den en lille smule skæv, så det ved jeg faktisk ikke rigtigt, om jeg har lyst til. Ved I hvad? Så fjerner vi det helt. Så skal vi bare have planter. Og så skal vi selvfølgelig have nogle parasoller over, fordi det er pænt. Dem sætter vi bare her på midten af bordet. Sådan der, og sådan der. Så er der simpelthen et sted, hvor de kan sidde og spise. Og så skal vi selvfølgelig lige have en skraldespand, og dem skal vi faktisk have et par stykker af. Lad os sætte nogle her ved alle de her indgange til den her lille cirkel. Fordi det virker som om, at folk virkelig smider meget affald her. Og det kan jeg ikke lide. Det er et dårligt stil. De skal ikke smide affald i min zoologiske have, men så må jeg selvfølgelig også ansætte nogle flere, der kan komme og gøre rent. Fordi altså, det der, det er ikke pænt, vel? Men det er godt, at vi har masser af skraldespanden. Så har vi da i hvert fald gjort vores. Okay, jeg tror, jeg vil pynte med lidt planter her, og så vender jeg tilbage. Okay, nu har jeg fået sat lidt planter, og det virker til, at folk bare går igennem de her borde, hvis ikke de skal bruge dem. Og det er jo fint. Så kan de sætte sig ned, hvis de vil, og så kan de vandre igennem det, hvis de ikke vil. Men nu er der selvfølgelig ikke noget habitat i den her arbejdszone mere. Christian Ritter går og laver absolut ingenting.
Men så tror jeg egentlig også bare, at jeg fjerner ham fra arbejdszonen. Alle de andre kan jo godt beholde arbejdszonen, fordi der er også stadig dem her, og der er stadig det her, som er i den samme arbejdszone. Men vi fjerner bare lige ham. Så vi skal ikke have nogen dyrepasser der. Det er Glatband. Du bor et andet sted nu. Du har ikke lige en arbejdszone, fordi at du kan selv bestemme, hvad du vil lave indtil videre. Og så skal vi have en dyrlæge væk fra den. Christian Richter, du skal heller ikke have en arbejdszone. Wow, der er faktisk rigtig mange, der har lav arbejdsbyrde. På et eller andet tidspunkt skal jeg tage mig sammen og have gjort noget ordentligt ud af de her arbejdszoner. Men det er simpelthen så forvirrende. Men jeg har først lige sat den i gang igen, og det virker ikke engang, som om der er særlig meget trængsel mere, så jeg håber, at det hjælper en lille smule. Også på sigt. Jeg fik også sat en hæveautomat mere her, og det ser ud som om, at den allerede bliver brugt rigtig meget, og jeg har også sat en herovre. Den bliver også brugt. Jeg ved ikke, om det er dumt at sætte den lige ved indgangen. Det kan godt være, at vi skal flytte den lidt. Sorry, not sorry. Vi sætter den her. I kan hæve penge her. I kommer bare tilbage og hæve penge. Nå, det ved de ikke. Hallo, Elin, Johanne, konge. Nå, hun skal simpelthen lige gøre toilettet rent. Men ellers, så vil jeg gerne have, at hun lige rydder den her op. For det er lidt grimt, at der ligger affald lige ved indgangen. Påfuglenes habitat er stadig super populært. Der vil folk simpelthen gerne gå ind igennem. Det skal de også have lov til. Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig hyggeligt, det her lille indgangsområde med de to bænke. Jeg håber, folk kan sidde på bænkene også. I stedet for bare at gå igennem dem. Men jeg kan rigtig godt lide de her træer. Jeg ved ikke, der er bare sådan en eller anden hyggelig vibe ved dem, er der ikke? Det synes jeg helt sikkert, der er. Nå, vi skal selvfølgelig have flyttet skildpadderne. Det gør vi senere. Lige nu skal vi hen tilbage i Afrikaland og have navngivet nogle giraffer. Jeg var meget hurtig lige nødt til at sætte min sov på pause, fordi jeg lige bemærkede, at jeg var kommet til at sætte en tiger ind til girafferne. Og det tror jeg er en rigtig dårlig idé. Lad os lige skynde os og sende den tilbage til handelscentret. Okay, det går stærkt. Okay, den er allerede væk. Phew! Hvordan kunne det ske? Det er fordi, jeg havde en sibirisk tiger i min dyreopbevaring, og det var jo ikke så godt. Men nu har vi 4 giraffer, og det ser godt ud. Hvordan er pladsen? Den er skadet. Ej, altså, kan vi lade være med at købe skadet dyr? Det er da vildt irriterende. Men de har stadig plads nok. Masser af plads. Lad os sætte den her til karantænen. Og vi har selvfølgelig en karantæne herovre. Og hvad med den anden nye giraf? Hvor du? Var det her en ny? Det var dig, der var skadet. Eller er den også skadet? Har vi købt 2 skadede giraffer? Fordi det synes jeg er lidt irriterende. Men altså, selvom de er skadet, kan vi jo stadig godt give dem et navn, ikke? Det var overhovedet ikke svært at finde navn til dem, fordi der er så mange gode navne med G. Så de her giraffer hedder Gertrud, Gumle, Gilbert og Gitte. Det er nogle super gode giraffenavne, det synes jeg altså. Okay, men nu vil jeg gå i gang med at bygge det her habitat, og så skal vi simpelthen have sat nogle zebraer ind i. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle starte med at købe zebraerne. Okay, og zebraerne, der må være op til en han, og så op til 5 hunder, og så må de altså ikke være flere. Så jeg har købt en han. Lad os kigge herinde. En han. Han er simpelthen guld. Det ser dejligt ud. Og så 2 hunder, hvor den ene er bronze, og den anden er guld. Lad os så sætte alle dem ind i det her habitat. Og så lad os lige være sikre på, at vi ikke tager fat i alle sammen igen, så tigeren kommer ind. Der er et sygt dyr. Hvorhenne? Hvem er syg? Det er Gertrud. Men Gertrud har virkelig flyttet dig. Vi vidste jo godt, at du var syg og skadet og alt muligt. Hun er jo allerede i karantæne. Altså, hvad laver du, spil? Lad være med at brokke dig så. Okay, nu har jeg sat zebraerne til levering, og så vil jeg gå i gang med at lave det her habitat. Stay alert. Baby, it's a crime. Lesson learned. When you're on my mind, it's a curse.
Okay, så blev jeg altså færdig med den her del af det her habitat, og jeg valgte selvfølgelig at kalde det for zebrahuset på den anden side, men det er faktisk det samme som girafhuset. Det er et stort hus, men det hedder nogle forskellige ting. Og jeg har også fået sat nogle planter rundt omkring, og det synes jeg faktisk blev rigtig fint. Prøv lige at se, hvor sødt det ser ud, og især herovre på den anden side. Fordi der har jeg også fået sat en masse planter i, og det synes jeg er rigtig godt. Jeg kan godt lide, når der er mange planter, så det ligner, at vi rent faktisk er i en slags jungle eller noget. Måske skal vi lige have en skraldespand her, for det ser ikke så godt ud, det der. Skal vi have sådan en rigtig afrikansk skraldespand? Sådan nogle tror jeg faktisk ikke rigtig, jeg har sat nogen steder, for jeg synes, de er lidt grimme. Men det kunne godt være lidt cool til det her alligevel. Og så kan vi måske have en bænk. Skal det også være en afrikansk bænk? Den er ikke pæn, den her. Jeg tror bare, det bliver sådan en almindelig bænk, som vi bruger andre steder også. Og vi skal også have et sikkerhedskamera over i den her side af den her zoologiske have, fordi dem har vi ikke så mange af, og det burde vi nok have flere af. Lad os sætte det her. Så er man simpelthen også sikker, hvis der er lommetyve. Og prøv at se, nu går alle vores giraffer over i den her side af buret. Ej, det er fint. Hvor er alle zebraerne henne? Der er en zebra her. Jamen, de har det godt sammen. Det er dejligt. De her zebraer er altså mega nuttet. Ej, de er så søde. Skal den ud og svømme? Kan den svømme? Jeg ved ikke, om zebraer kan svømme. Den skal bare have en tår vand. Jamen altså, det andet lød også lidt voldsomt. Men mens jeg byggede, der fik vi faktisk en lille girafunge. Lille sød fyr. Ham skal vi selvfølgelig have givet et navn. Okay, jeg har fundet et super godt navn. Han skal hedde Gunnar. Sådan. Han er altså også lidt sød. Så nu har vi altså fået navngivet girafferne, men vi skal selvfølgelig også have navngivet zebraerne. Og det er nu, I skal skrive alle de navne, I kan med sæt. Og jeg ved godt, det er en steppezebra, og det starter med S, men fordi der ikke er andre zebraer i spillet, så bliver det altså med Z. Og jeg gider ikke navne, hvor I bare siger Signe med Z eller et eller andet. Det skal være navne, der starter med Z, så derfor så bliver det også en lille smule svært. Men jeg synes også, I skal udfordres en gang imellem. Altså nu er jeg blevet udfordret lidt ved, at jeg skulle lave det her habitat til to forskellige slags dyr. Nu er det jeres tur til at blive udfordret, og I skal finde på nogle rigtig gode navne med Z. Men jeg synes, det blev super godt, det her zebra-giraf-habitat. Jeg er lidt bekymret for, om dyrepasseren ikke rigtig gider at gå ind i den anden del, fordi det er så langt væk fra indgangen, men altså, så er det dem, der er noget galt med, så er det ikke mig. Hvorfor er der hele tiden affald? Ej, hvor er det utroligt, altså, der er en skraldespand lige herude. Lad os sætte nogle flere op, så. Vi sætter simpelthen tre lige her. Hold da op, det er godt nok mange skraldespande. Men som jeg sagde i starten, så skulle vi jo også have lavet et nyt habitat til de her elefantskildpadder. Og jeg tænker, at det kommer til at være her mellem mandrillerne og det store savannehabitat, kan vi næsten kalde det giraf- og zebra-habitatet. Elefantskildpadderne, de hører faktisk til i Amerika, og derfor så passer det jo hverken ind i Afrika eller Asien eller Arktisk, men jeg vil sige, at det er nok en fin idé, at vi sætter dem herover. Jeg har ikke tænkt mig at lave et amerikansk område eller et sydamerikansk område eller hvad det er, der skal til. Galapagosøerne, det er der, de kommer fra. Ja, ved du hvad? Det er jeg ligeglad med. Vi laver et habitat til dem lige her. In the corner of my mind, got trapped in.
me what I need. I know I'm blind, but I hear symphonies of your heartbeat. Now that's an understatement. To walk alone, I guess it's my repayment. Please give me a light, show me what I need. I know I'm blind, but I hear symphonies of your. Okay, og så fik jeg faktisk flyttet det her elefantskildpadde-habitat. Og det ser ud som om, at de har det rigtig godt, den er 100 alle vejen. Hold da op, mand, du er godt nok gammel, Letty. Og dyrepasserne kan gå herind. Elefantskildpadde-habitatet var det første, jeg lavede her i den her zoologiske have, og der var jeg ikke klar over, at man kunne bruge sådan nogle ting som hegn her. Men det kunne man så heller ikke helt, fordi de var alligevel lige lidt for lave, så jeg måtte lave to lag. Og nu tror jeg ikke, de kan flygte. Altså først så var den faktisk fyldt med alle de her flygtepunkter rundt omkring. Nu er der ikke nogen flygtepunkter tilbage, hvis vi lige klikker på en af dyrene her. Men der er nogle af dem, hvor den sådan går halvt op, og jeg tror ikke, de kan flygte, men altså hvis de flygter, så flygter de i hvert fald ikke så stærkt. Så det går nok. Så må vi lige tage det til den tid. Det ved jeg ikke, om det kommer til at blive et problem, men det håber jeg ikke. Men jeg synes, det var lidt fedt at lave et habitat, som ikke har en rigtig indhegning, ligesom alle de andre. Det er faktisk ikke alle sammen, der har det, men jeg synes, det var en spændende måde at prøve at gøre det på. De her lag ting er jeg ikke helt tilfreds med, men jeg følte ikke rigtigt, at jeg kunne gøre det bedre. Åh, vores kæmpe kakkelak er død. Det må sådan næsten betyde, at vi er nødt til at lave en mere, for jeg tror faktisk, det var den eneste, vi havde. Lad os lige gå hen og kigge på vores udstillinger her. Og jeg er glad for, at vi ikke har mere end den her som udstilling. Det var her, vi havde kæmpe kakkelakken. Skal vi lige se, om vi kan finde noget andet? Altså, der er en guld kæmpe kakkelak, så lad os bare tage den og sætte den her ind. Sådan der. Så kan vi også sætte det samme her ind i kæmpe kakkelak og kæmpe kakkelak. Så er det jo som om, der slet ikke er sket noget. Så skal vi selvfølgelig bare lige have navngivet vores kæmpe kakkelak. Den kan hedde det samme som den, der boede der før. Den skal hedde Kalinda. Sådan. Jamen, den er ikke så glad. Nå, det er renligheden. Jamen altså, så kom med dyrepasserne altså. Der skal gøres rent. Og der bliver gjort rent nu. Sådan, det er godt, man kan stole på sine dyrepasser. Det er altid dejligt. Men så fik vi lavet det her. Jeg tror stadig ikke, der er nogen, der har siddet ved de her borde, men jeg er egentlig ret ligeglad. Det må de selv om. Jo, vent, de sidder her. Åh, det er fedt. Og de har alle sammen balloner. Nice. Så kan man bruge det. Det er dejligt at vide. Jeg synes, det blev rigtig pænt, og der er faktisk ikke lige så mange mennesker herhen ved starten, som der var før. Og det synes jeg faktisk var en rigtig god idé. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det noget før? Det har nok været, fordi jeg ikke rigtig har givet at flytte mine skildpadder. Men nu har vi fået flyttet skildpadderne, og så bor de simpelthen her nu. Det bliver spændende at se, om de trives her. Det er i hvert fald blevet rigtig fint, synes jeg. Men jeg synes, at zebra-habitatet blev endnu finere, især fordi, at nu har vi to dyr, der går sammen. Det synes jeg er super cool. Så er der bare giraffer og zebraer i et bur. Nå, hvor er du sød. Den stod ligesom en curly horse i Star Stable. Det var ret sødt. Prøv at se. Nå, hvor er du sød. Jeg vil have en zebra. Vil I også have en zebra? Jeg vil vildt gerne have en zebra som kæledyr. Men jeg glæder mig til at se, hvad for nogle navne med sæt I finder på til de her zebraer. Det bliver måske lidt svært. Men jeg synes faktisk, jeg har fået lavet rigtig meget i den her episode. Jeg har både fået lavet et habitat her, fået lavet spiseområdet hen ved indgangen, og så har jeg fået sat planter hele vejen rundt om her og herover også. Det er blevet så fint. Det er jeg glad for. Men så skal jeg også finde ud af, hvad jeg skal lave i næste episode. Og hvis jeg ønsker til, hvilket dyr vi skal lave habitat til i næste episode, så må I selvfølgelig som altid gerne skrive det som en kommentar. Hvis du kunne lide den her video, så vil jeg sætte super meget pris på, hvis du vil smide den et like. Og der er faktisk rigtig mange af jer, der ser med, som ikke subscriber til kanalen. Jeg ved ikke helt hvorfor. Hvorfor gør I ikke det? Jeg ved, I vender tilbage og ser de her videoer. Men jeg håber, du har lyst til at subscribe til kanalen. Og så håber jeg også, at vi ses i min næste video. Wow, det er godt nok blevet populært, det her habitat. Nå. Hi. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it,
dancing green.